Jeg er mødt op i dag for at vise, at vi står sammen om at finde en fælles løsning på de her overenskomstmæssige stridigheder, der hersker på vores område. Det skal lige siges, at jeg er skolelærer, og jeg er jo selvfølgelig interesseret i, at vi på vores område står fast i, at vi også er en del af den hvad kan man sige, danske model, hvor vi også har en overenskomst på vores område. Det rammer os på den måde, at meget af det almindelige arbejde, vi laver i det daglige, det bliver ikke udført. Så det er kun sådan det akutte eller uopsættelige, der bliver lavet fortsat. Altså akutte scanninger, akutte undersøgelser. Jeg er jo læge på en røntgenafdeling. Så der er jo en masse sådan ambulante undersøgelser, som ikke bliver lavet. Det skal vi jo have planlagt os ud af, og det er vi jo allerede godt i gang med at lave et nødberedskab. Det er jo fuldstændig fantastisk. Der er 10.000 mennesker. Vi er med til at sende et budskab om, at arbejdsgiver skal lytte til, hvad vi siger. Altså, der hvor vi kommer fra på Rigshospitalet, på linje med de andre universitetshospitaler, der er det altså de sygeste mennesker, der kommer, hvor de har lukket alt ud i forhold til det, vi ligesom havde valgt at strække. Fagforbundet, vores fagforbund, Dansk Sygeplejeråd, havde valgt 6.000 på landsplan. Vi er ca. 75.000 sygeplejersker. Det er altså en lille brøkdel, vi valgte. Og så har arbejdsgiver simpelthen valgt at lukke alt andet ned. Det er alle universitetshospitaler, det er altså der, de allersygeste mennesker i Danmark kommer. Og som man hører i nyhederne i dag, så de nødberedskaber, vi forsøger at ligesom stille op, det kan ikke lade sig gøre, for vi er ikke mandskab nok til det. Vi er ikke mandskab nok til at stille et simpelt nødberedskab. Og når man ikke kan stille et nødberedskab, så er man nødt til at være undtaget af enten lockout eller strække. Og det vil vores arbejdsgiver ikke være med til at anerkende. Så det er et kæmpe, kæmpe problem, det vi står i. Og selvfølgelig ønsker vi en fair løsning for alle. Og et forhandlingsproces er et sted, hvor man giver og tager. Det ser bare ikke ud, som om vi kan komme dertil lige nu, men vi håber stadigvæk. Men 4. april og 10. april, de nærmer sig hurtigt. Men vi er klar. Vi er gået til forhandlingerne for at få en aftale. Hvis man bliver ved med at gå i ring, fordi modparten ikke vil noget, så må man på et tidspunkt sige stop. Og det gjorde vi, og så gik vi. Men vi gik ikke bare hjem. Vi satte os ned og formulerede, hvad der skulle til for at vende tilbage til forhandlingsbordet og for at kunne indgå en aftale. Jeg synes, det er underligt, at det skulle komme så vidt, fordi jeg har jo grundlæggende den tilgang til det, at det må jo være voksne mennesker, der sidder og forhandler de her overenskomstforhandlinger. Men jeg synes bare desværre, at virkeligheden viser, at det er det ikke rigtigt. Altså, jeg har lidt svært ved at forstå, at man... Altså, jeg kan godt forstå, at man er uenig, men så må man da for Sørensen være... Så i stedet for at være enige, så må man blive enige om at være uenige, og så sige, okay, så mødes vi på halvvejen. Altså, jeg synes, det må være give or take. Altså, vi må jo nok indse, at vi kan ikke få det 100%, som vi vil have det, men det synes jeg heller ikke, at det kan arbejdsgiverne heller ikke. Altså, jeg synes, det må være sådan en, at man må prøve at få enderne til at mødes. Men jeg synes sådan, altså, sådan som det er lagt ud i hvert fald, så synes jeg egentlig, de krav arbejdsgiver kommer med sådan over en bred kamp, jeg synes, de er urimelige, og den måde, man sådan forsøger fra arbejdsgivers side at gøre lønudviklingen i det offentlige kontra det private, jeg synes, den er urimelig, og det er forkert at gøre det op på den måde. Jeg håber, at vi har fælles front, og vi er klar til en eventuel konflikt, og at vi kan engagere folk, og de får en forståelse for både os, der er her i dag, at vi kan få formidlet videre omkring, hvorfor er det, vi stiller op, eller hvorfor er det, vi går i en konflikt, at vi også får Danmarks befolkning med os, at de faktisk støtter os i den her sag. Det rammer jo også i, at vi ikke har en overenskomst, og vi er jo rigtig taknemmelige for, at alle de andre faglige organisationer bakker op om vores krav om at have en fælles arbejdstidsaftale for lærerne på hele landet, eller på landsplan. Så har vi en masse kollegaer, der er nødt til at gå hjem, og så har vi masser af organtransplantationer, hjertebørn, kræftbørn, kræftpatienter, som ikke kan få deres behandling. Fordi det, man går ned i kapacitet på operationsgange, og anestesilægerne har jo også valgt strække. Så der er rigtig mange patienter, der vil vente på deres behandlinger. Og ja, regionerne siger, at man ikke har valgt kræftområderne, men alligevel så har man lukket hele Rigshospitalet ud. Man har lukket ud på Odense Universitetshospital, og Aalborg Universitetshospital og Aarhus Universitetshospital. Så vi forstår ikke, hvad man kan sige, at kræft og uopsættelig sygdom ikke kan blive ramt i et eller andet omfang. Jeg synes, det er flot, at så mange mennesker møder op
her torsdag morgen personligt, at vi tager hjem fra meget, meget tidligt. Vi kommer jo fra Ballerup, så der er jo ret langt. Så jeg synes, at det er flot, at så mange mennesker bakker op, og at det viser, at det er alvor, det her. Alle bruger jo enorme ressourcer på det her, og det er jo tankevækkende, hvor meget ressourcer man egentlig bruger på det her. Vi burde passe vores patienter.